I huset herinde bor Gudrun, og det har hun gjort i 50 år. Det var egentlig Gudruns mand, der ville have kolonihave, og det var ham, der passede haven, for den interesserede ikke Gudrun. Men da Gudruns mand gik bort, var hun nødt til at gå i haven, og siden har hun vundet flere præmier for sin flotte have. Få hele hendes historie næste gang i Kolonihaveliv her på kanalen.